Hej og velkommen til kanalen. I dag skal vi i gang med et nyt projekt. Jeg har den her fine Toyota Yaris for 2015 med en 1,3 liters motor. Og der skal vi simpelthen have lavet det store service eftersyn på i dag. Vi skal have skiftet olie, oliefilter, luftfilter, kabinefilter og tændrør. Udover det, så skal vi også have givet motoren en tur med sådan en gang motorrens eller engine flush her. Fordi det er noget tid siden den her har fået lavet service, så lige for at være sikker på, at vi får renset den godt og grundigt igennem, så få gjort motoren ren for urenheder eller fastbrændt sod eller olie også og sådan noget der, så er det faktisk en rigtig god måde at få renset motoren. Så har vi den her engine flush her fra Liquid Moly her. Og det vi gør, det er, at vi fylder det lige ned i. Sådan. Og så hælder vi det i her. Sådan. Skru lige den her på igen. Så skal motoren køre med det i cirka 20 minutter til en halv time, lige for at få opløst alt det, der sidder inde i det, og så motoren bliver letløbende, så det er nemmere at løbe ud af motoren. Nu har bilen stået og kørt i cirka en halv time med engine flushen i og er blevet rigtig godt renset igennem hele smøringssystemet her nu. Og nu skal vi til at have tappet olien af motoren. Ja. Så skal vi til at tappe olien af her, og jeg har Henriette her. Hun er ikke så vant til at arbejde med biler, men jeg vil ved at prøve at lære hende lidt at lege med det her, hvordan hun kan lave service på sin bil. Så nu skal vi have til at have tappet olien af. Til det så har vi bundproppen, der sidder her, og det er en 14 mm, og den skal vi lige have løsnet først. Så nu kan vi bare gå i gang, Henriette. Sådan der. Prøv nu. Skal jeg lige prøve at løse den? Der kom den der. Sådan, så kan du bare tage den af nu. Skide godt. Så tager vi den hen her. Så en god ting, det er også, at man lige holder den lidt op, fordi olien der har med at godt at kan skyde ud på grund af trykket. Bare pas på, at den kan godt være varm. Sådan. Dejligt sort. Nu skal vi til at have olieproppen på. En god ting det er lige at få tørret af efter det sidste det der olie der drypper, og så, fordi så er det lidt mere nemmere at holde rent. Sådan. Så pas lige på, fordi jeg lige har fået spildt det ned. Det er bare så, at vi ikke slæver papir med eller olie ned på flisen, for så giver vi sådan nogle grimme pletter. Så skruer du bare bundproppen på nu her, så kan du bare lige tørre efter, hvis der lige er et eller andet, der er dryppet ud nu her. Det er også faktisk en god idé, det glemte jeg nemlig lige at få købt med hertil, det er at få en ny spændeskive til olieproppen, men den vi har nu her på, den kan altså godt holde noget længere tid. Så det vi gør, at vi kan lige skubbe den hen her nu, og så skal vi simpelthen lige have spændt det huvud. Og det er samme princip igen, samme vej. Og det man bare skal, når man skal spænde, det er også normalt, man siger, sådan bundproppen skal også spændes med omkring 30 eller 25 til 30 newtonmeter mint. Men man kan også bare gøre det, at man bare lige spænder det til, der kommer lidt modstand på. Der er ikke noget tryk. Sådan der. Og så bare lige spænde der. Sådan der. Ikke for meget, fordi det så kan det ødelægge gevindet. Sådan, yes. Så skal vi så have løsnet oliekop. På Toyota her, de har sådan en oliekop. De har sådan en speciel top her på deres her. Så det skal man bare lige være opmærksom på, hvis det at man skal have fat i sådan en form for en løsning der. Og du skal lige huske at vende den anden vej nu her. Den skal lige op, så den bliver fat. Sådan, har du fat nu deroppe der? Det tror jeg. Så skulle du gerne, ja, sådan der. Og så skal du huske at den modsatte vej nu her. Det er den, nu spænder du den anden vej. Sådan der. Så er det bare hold ved og spænde, eller løse den der. Det tror jeg godt sådan her. Det kan jeg sgu ikke. Skal jeg prøve? Nu bliver spillet på armen og benen. Vi har fat på den der.
Den sidder sgu fandme godt fast, den her. Skal I se. Er det fordi, jeg spænder forkert, eller hvad? Skal I se her. Nu spørger jeg lige, skal mellemstykket være der? Den her? Det der er lange en, det er bare fordi, jeg ved ikke, om det kan gøre det nemmere uden. Nej, det er faktisk nogle gange lidt nemmere, fordi så har det mere plads at arbejde. Lidt. Man kan også, det kan være, at vi har en top faktisk, der passer ind på den her op her, så går den ind og får fat, så den ikke den her. Prøv at se. Jeg skal min kamera, det lige flytter lidt. Sådan er der plads. Sådan, der fik jeg den nu her. Det var bare for den også spændt op. Sådan. Den sad da godt fast. Jeg skulle bruge nogle kræfter. Jeg kører lige den her. Sådan er det begynder at løbe. Så begynder den at løbe. Vil du lige rulle noget mere papir ud, Henriette? Bare fordi så har vi lige noget, vi lige kan lægge den her ovenpå. Det tjeneste, du. Yes. Og det var vist her på tiden. Den ser ud til at være lidt godt stoppet filmet her. Hvis du bare tager armen ned, så skal jeg nok lægge det her under. Jeg kan måske sådan sige. Sådan. Det er bare lige stå og drøbe af der. Så lad os lige prøve at inspicere det der filter der. Så vi har det koppen her, så har vi sådan nogle, sidder sådan nogle, O-ringe her, som er med til at gøre, når man spænder det fast, det holder tæt her. Og det er jo sådan en oliekop her, skal vi se. Sådan her. Ja, nu prøv at se her. Er det så godt snasket? Ja, det er godt snasket det her. Det er ved at have været godt tilstoppet også. Du kan se, hvor sort det egentlig er. Normalt så skulle det faktisk være nogen, hvis normalt når man skifter cirka 15.000, skulle det her faktisk stadig være klart i det her. Så det har virkelig været tiltrængt det her. Ja, det kan, som jeg ser det, så kan det ikke tage mere. Nej, den kan ikke rigtig tage mere her, så det var faktisk rigtig godt, vi fik det skiftet nu her. Du kan også prøve at se, hvor tyk olien den er hernede i det, ikke? Jo. Men man kan se, hvordan at der kan ikke komme noget igennem. Nej, der kan ikke komme noget mere igennem. Jeg kan også mærke, at den er rigtig tung i forhold til det. Må jeg lige prøve at mærke? Ja. Du kan prøve at tage det andet fyldt ud der. Fordi så kan vi smide det gamle herover, og så bare lige tage alle tingene, der ligger nede der. Så kan vi lige... også til O-ringene der. Nå, den her lige. Ja, selvfølgelig er det her jo også vådt i det, ikke? Så lad os lige... Ja. Så prøv at se her. Hvor tilstoppet det er. Du kan også se her, hvordan snoet det er blevet, hvor faktisk det skal være sådan der på den måde der. Så det vil være tiltrængt. Du kan også prøve at se, hvor beskidt det er henne, og hvis du sammenligner det inde på den anden side, hvor rent det er, ikke? Så det har den trukket til. Så altså den gode ting, det er roringen her. Den her vil jeg pillet af her. Den sidder nede i den her rille her, fordi når man lukker op, og så spænder den til, så holder den ved. Den er ved at være lidt stiv i det, så den har ikke den samme elasticitet mere, så det er også ved at være tiltrængt at blive skiftet. En god ting det er, at man lige får tørret den godt og grundigt af, og det samme også hernede, så man får det meste af det gamle olie ud her. Hvis det var, så var det faktisk en rigtig god idé, hvis vi har haft noget bremserens, fordi det fjerner olie, det opløser olie og sådan noget, så det bliver helt rent. Vi har oliefilterkoppen her, og der har vi sådan en ny O-ring, der skal ned over her. Den gamle, den var ved at være lidt mør i det, så den kunne holde ikke så godt til. Så det er, at man bare lige får den spændt ned over her. Så bare lige viser, så den kommer ned over hele kanten her. Sådan her. Så har vi fået den på. Så det nye filter her, der stikker du bare lige ned her. Det er lige meget, om den vender den ene vej eller den anden vej, fordi det er det samme. Så trykker man lige ned, så den, du kan se, der også sidder også en fjedereffekt, der hjælper med
Og når man skruer den op, så den simpelthen spænder til og holder tæt, så olien ikke kan løbe forbi filteret, så den løber igennem her. Det er faktisk det. Så skal vi bare have sat den på igen. Og så er faktisk, der sidder lige lidt gammel olie her, der kan man lige tage lidt på fingeren her og smøre roringen, for det gør, at den bider bedre, når den spænder fed. Det smører det lidt. Sådan her. Sådan her. Og kan jeg lige spænde det med hånden. Hvis det normalt er det, et normalt oliefilter, som er de der engangsfilter, som man normalt plejer at bruge på mange biler, hvor det ikke er sådan en oliekop her, så skal man faktisk bare med filteret, så skal man bare spænde det med, indtil man ikke kan spænde det med hånden. Men på grund af det er den her, så skal vi lige have den der kop på. Så vi lige den op på igen. Og så skal vi lige have efterspændt det bare lige til der kommer det første modstand her. Sådan der. Skal vi have. Sådan der. Og jeg tager igen lidt mere. Sådan der. Så er det gjort. Så skal man lige have den her af. Så kan du lige give mig tangen med igen. Bare lige for det, så kan vi lige løsne. Sådan der. Og så skal vi bare have noget papir til at tørre efter med. Sådan. Nu skal vi til at have fået påfyldt frisk olie på bilen her. Den skal bruge cirka 3,9 liter motorolie her i den her type motor her. Oliespecifikationerne i forhold til manualen siger 0W20, 0W30 som det allertyndeste i det her. Og vi har så valgt den her 0W20, som også er det hedder GF6 specificeret. GF6 specificeret, det betyder så også, at de er gode til økonomiske motorer, så det gør, at det vi så gør, det er, at vi lige løsner oliedækslet her og sætter vores træk ned. Man kan også bare gøre det med hælder direkte, men der er bare stor chance for, at man spiller ved siden af. Det der er smart også ved den her træk her er, for eksempel, der sidder en lille rest hernede, så hvis der skulle være nogle urenheder i det, så plejer den altså som regel at fange det. Sådan her. Så løsner vi lige. Så sidder der også sådan en lille forsegling her, den piller man også lige af. Der, bum. Det her det er så en 5 liters dunk, så der er det også lige vigtigt, når man kigger på sådan en dunk her, hvis det er, at man ikke lige helt har specifikationerne her. Der har vi for eksempel 1 liter, 2 liter, 3 liter, 4 liter og 5 liter. Og imellem hver streg her, der er cirka en halv liters mængde imellem. Det er en god, det vi starter lige nu her med, det er, at vi fylder 3,5 liter i. Og så lige få startet motoren, så den lige får fyldt oliefilteret. Og så får vi lige tjekke, så efterfylder vi lidt, og så tjekker vi lige på oliepinden, og så starter vi lige motoren igen, lige lader den køre lidt, falder olien ned, og så tjekker vi for sidste gang. Så skulle det gerne passe. Og prøv at se her, hvor tyndflydende den er, den olie her, i forhold til det andet. Og en god ting, i stedet for at man hælder sådan her, det er faktisk at vippe på siden i det, fordi så er det lidt mere nemmere for det at komme ud. Så det er nu så nede på 2, så nu skal vi lige have cirka en liter mere i. Sådan der. Så det passer. Ja, bedst det er der. Sådan der, tror jeg. Så går jeg lige ind og starter motoren, og så lader vi lige køre 30 sekunder, så den lige får fyldt oliefilteret også op. Vi får vise her på oliepinden her, der har man faktisk 2 specifikke punkter. Det er den nederste prik og den øverste prik. Den nederste prik, det viser, hvad det der må minimum være i, og det her må maksimum. Man må ikke fylde mere olie i. Og hvis du fylder for meget olie i, så kan det simpelthen gå ind og gøre, at der kommer meget modstand og meget tryk i bundkarret dernede.
Og det kan faktisk gøre, at man kan gå ind og ødelægge, stemplerne også, og så det bliver skæve, hvis der kommer alt for meget i. Så det er det vigtigt, at man holder ikke fylder for lidt i, man heller ikke fylder for meget i. Så vi lige prøve at løfte den op her og se, hvad den siger. Jo, det er ved at være der. Vi skal i gang med at få skiftet tændrør på Yaris'en her. Og til det, der har vi jo skal bruge 4 nye tændrør til den her, som vi har herovre ved siden af. Der har vi så tændspolen, der sidder heroppe. Og der for at kunne løsne dem, der skal man så bruge en 10 mm topnøgle med en 10 mm top på. Så du må godt begynde at løsne dem her nu, Henriette. Jeg er også bare lige sikker, at den kører den rigtige vej. Ja, vi skal lige have den med. Sådan der. Sådan. Så skal du bare. Yes. Og du siger stop på det. Du kan bare pille den af nu her. Så du kan bare tage den her nu her, så kan du løsne den med fingeren. Det er lidt noget hurtigere. Jeg bare skrue den opad med fingeren. Og så kan du lægge den, og så bare lægge den heroppe, fordi så ved vi, hvor de ligger henne af. Så går du bare i gang med den næste. Du kan også bare gøre det, du lige her til at starte med, så løsner du bare lige dem alle sammen. Og så skruer dem af med fingeren bagefter. Sådan, så gør vi bare det, vi lige løfter dem op her. Jeg skal lige se, det kan måske godt være, at vi har lidt problemer med det. Nej, det kan være, at vi skal have pillet dem af, så. Fordi at ellers så kan det være, at den ikke kan komme løs her. For at vi ikke knækker og ødelægger ledningen der, så kan det måske være, at vi lige skal løsne her. Lige skubbe den lidt ned igen. Så du bare lige holder den her, og så kan jeg lige prøve at se. Det skulle gerne kunne. Jeg går lige over, så man lige kan finde en lille skruetrækker. Sådan der. Så fik vi lige løftet over. Så! Det er jo også det der med learning by doing, der vi ikke rigtig har prøvet før. Så har vi det der tændspolen her. Vi kan lige prøve at kigge ned. De ser faktisk ganske fint rene. Det der er bare vigtigt, inden man løsner tændrøret, det er, at man lige får tjekket hernede i hullet. Der er ikke noget snavs, der er røget ned i. Fordi hvis det er, at man så skruer det af, så ryger det ned i forbrændingskammeret, så er det ikke så godt i det. Så hvis det er, at der ligger noget snavs op, så kan det være en god idé, at man tager støvsuger, eller hvis man har kompressor, man lige får blæst det rent. Så nu spørger jeg bare, vil det give mening, når nu vi ikke har gjort det, og skifte en af gangen? Ja, altså vi kan gøre det, vi lige løsner dem her først, og så tager vi en af gangen. Sådan. Sådan der. Den passer her. Yes. Og tændrørene hernede, det er en 14 mm, og der skal man bruge nogle specielle tændrørshætter, eller tændrørsnøgle, fordi de normale toppe her, de kan ikke nå ned omkring i det, fordi at tændrøret det her er noget længere i det. Jeg kan lige prøve at vise det her visuelt med du kan prøve at se her. Du kan prøve at se her, vi har den her afstand i det her, og normal bold, eller top, den kan jo ikke nå ned omkring her, fordi du har det her hul her.
Så der har du den her i det her. Det er også smart ved den her, faktisk der er indbygget magnet. Lige så snart man får den op igennem her, plump, så sidder den fast der, og så kan man få den med op. Fordi hvis det er, at man har en, hvor der ikke er det, så kan det godt være svært at få tændrøret op. Så vi tager bare lige og lægger den her ned igen. Så vi lægger den her op. Det vi så skal bruge, det er fordi den har en anden størrelse. Den ligger og sidder vist op på den her. Bare lige for at vise, at det er fordi, de har nogle gange nogle forskellige toppe her. Så det er den her, der sidder her, det er en halv tomme, og det her det er en kvart tomme. Så den her, den passer det ikke. Det er sådan en transformers, eller sådan en mellemstykke her. Så tager vi den her. Så toppen nu. Den her er bare lige for skiftet toppen over. Jeg lige lægge toppen her. Og så sætte den her på. Og så gør man bare det, man lige sætter den ned her. Og så får løsnet. Vil du prøve det, Henriette? En god ting, når du løsner, det er, at du holder ved med den ene hånd her, og så skubber man den anden. Sådan, er den løsnet nu? Jeg skal lige filme det her. Så kan du faktisk gøre det, hvis du bare piller den af nu her. Gør vi lige her, så skruer du bare. Nej, den skal lige have lidt mere. Ja. Sådan der. Giver du den bare. Skrald. Så, nu. Så kan du løsne den. Så lige før du kan lave service på den anden også, når vi er færdige med den her engang. Der var ikke noget med. Nej, jeg tror ikke, vi har fået den løsnet helt endnu. Det var lidt sjovt. Det er fordi, de har nogle meget lange gevind. Det er derfor. Ja, nu er så næsten lidt mørkt spørgsmål. Ja. Sådan her. Og prøv at se her. Den er ved at lade slidt. Hvis der er det, du kan prøve at se her, det jeg forklarede også der lidt tidligere her. Du kan se her, at den er noget mere slidt ude i spidsen, der, så afstanden til den er ved at være lidt på. Så lige at filme. At der spidsen her, på den her over her, toppen heroppe, den er noget mere slidt end på den her over her. Du kan se metallet her, det er tykkere i det her. En god ting også, når man skal skifte tændrør, det er faktisk at gøre det ved cirka omkring, jeg gør det omkring de der 50-60.000 km. Nogle de siger også omkring 90-100, nogle de siger helt op til 150. Men det er bare det der med, at de bliver slidte med tiden, og jo mindre effekt yder det, fordi de bliver slidte i det der. Så det gør du bare, at du tager de og sætter den her på her, og så sætter du den ned. Og skruer bare indtil den går ned og får noget, indtil den kommer ned for fat. Det er så lige sådan en anden vej her. Og så det der. Hvis det er normalt, så skal man faktisk spænde det med en momentnøgle her til sidst. Og der siger man så omkring mellem 25-30 newtonmeter, man skal spænde den med. Men det har jeg altså ikke lige sådan en lille fætter i dag. Det du kan gøre, Henrik, det er, at du lige trykker den ned her, sådan der på, fordi så sidder sådan en jernkugle hernede, der sidder og spænder ud, så den holder den ved. Og så spænder du bare ind til, du synes, der er modstand. Jamen, der er modstand. Skal jeg lige prøve at mærke efter? Ja, fordi jeg er i tvivl om kraften i det. Ja, det er kraften. Jeg kan lige prøve at se her. Ja, den kan lige lidt. Det er bare lige, fordi der sidder sådan en spændeskive dernede, den skal vi lige have spændt ved, så den lukker helt til. Sådan der, det er fint nu her. Det ser jeg skal den kabel det. Så gør vi det, vi lige sætter den her ned, så der ikke kommer noget snavs ned. Eller urenheder ned i det. Og så kan vi lige klikke den her på igen, så skal den bare spændes fast til sidst. Det gør vi lige til, når vi er færdige med de andre her. Så det er faktisk bare samme procedure, man skal gøre hele vejen hen. Nu har Henriette lige fået skiftet alle tændrørene her på bilen her. Så nu skal vi lige have sat dem her på igen, så vi lige får tændspolerne spændt fast til ventildækslet igen, eller topdækslet igen her. Og så er det faktisk, så nemt er det faktisk egentlig at skifte tændrør. Så skal vi have skiftet luftfilter her på Yaris'en, og luftfilterkassen sidder heroppe, og det er faktisk rimelig simpelt og enkelt i det der. Der sidder sådan 2 splitter her, der og der, dem løsner vi lige nu her.
Så løfter man lige op her. Man kan gøre det, at man lige afmonterer nogle af de her ekstra ting her i det. Fordi så er det lidt nemmere til at komme til. Men man skulle gerne bare kunne gøre det. Man lige kan løfte filteret op her, og så trække det ud. Sådan her. Og det er også lige for at se her nu. Det er lidt beskidt i det. Lige for at give en sammenligning med det nye filter. Så er det meget rart lige at prøve at se en forskel her, hvor rent det er og hvor beskidt det er. Og det her filter her, sådan cirka med hvor meget der sidder her, det passer med måske omkring den 20-30.000 siden det er blevet skiftet. Så det er en god idé at få det gjort nu. Og det vi gør bare, det er, det man skal lige være opmærksom på, når man stikker det ind, det er, at man kan se filteret her rundt, den har runde kanter og sådan lidt mere firkantet her. Det er, at man lige får placeret det på den rigtige måde. Og jeg tror faktisk, det er sådan her. Det var lidt lettere sagt end gjort, sådan er det tit mange gange. Jeg mener, det er sådan der. Jo, det er sådan her. Sådan der. Ja. Jeg skal lige prøve at føre. Jeg mener altså... Jo, det er sådan her. Kan du se? Så passer det faktisk fint nu her. Så er det nu... Så det er vigtigt. Det var fordi, jeg troede, den skulle ned og ligge. Ja. Altså, nej, okay. Så det er det her, den her er lidt firkantet. Den skal så være over mod den her side herovre her. Der peger ud mod motoren her. Så nemt er det faktisk at skifte luftfilter. Som en af de sidste ting her i bilen her, så skal vi faktisk skifte kabinefilteret. Og kabinefilteret her i Yaris'en her, det sidder herinde i handskerummet. Her i handskerummet, der sidder herovre i den her side, der sidder sådan en lille dæmper her. Der sidder de sådan to, man lige kan trykke ind, og så kan man lige hive den ud. Klik. Så har du stadig handskerummet, der sidder her nu her. Der trykker man så lige ind på begge sider her nu. Sådan der. Og det var lidt nemmere sagt end jo, tror jeg. Jeg tror, du skal løfte lidt op. Der. Og sådan der. Så har vi... det var lige, det kan vi montere bagefter. Der har vi så kabinefilter, det sidder så herinde bag den her, og der har vi så lige 2 clips. Jeg skal løsne. Jeg bare lige min solbriller af, så jeg kan se noget. Så er lige sådan 2 klemmer her, man lige trykker sammen her. Bum. Og så kan man lige løsne herover. Så har vi kabinefilteret her. Trækker vi ud. Ja, der er ved at være lidt snavs i. Bare lige for at lave en sammenligning, så man kan se med det nye filter. Der er også faktisk en lille instruktion her i den her, der viser også her faktisk, hvordan man skal gøre, hvor lang tid det vil tage. Men lige for at lave en sammenligning her, kan man altså godt se, at det er ved at være godt beskidt det her. Det er bare lige for at vise herinde her. Der kan I se herinde her, der sidder faktisk den her lille boks hernede. Det er faktisk den, det er faktisk blæseren, der sidder her på det her. Udover det på filteret her, så er det faktisk vigtigt, at man lige kigger på siden her. På filteret her, der kan man faktisk se, der hedder airflow. Og airflowet her i det, eller luftvejen, eller den måde luften den passerer, den går ned igennem her, og den her vej ned i. Og luften den kommer også heroppe fra og bliver suget den her vej ned. Så der er det for eksempel her, nu har du, den peger den her vej ned, så filteret skal pege den her vej ned, når pilen. Så er det bare lige at skubbe ind her. Jeg ved ikke også, hvad jeg laver sådan her. Skal vi se. Ja, det passer. Sådan der. Sådan der. Og så sætter vi den her over igen her. Så lige man kommer over ind. Sådan der. Der sidder lige sådan 2. Den her sådan 2 sådan splitter her. De skal lige huske at stikkes ind i det, hvis man kan se herinde, der sidder her. De skal lige stikkes ind i dem her. Sådan der. Og sådan der. Bum. Så er det gjort, så kan det gamle filter, det kan vi lige proppe ned i kassen her, for så ved vi, hvor det er blevet af. Kan du sikkert tage min kvittering, der lige? Ja. Så. Så skal vi lige til det sjove igen, det er, at vi skal lige have handskerummet, for vi kan lige faktisk lige gøre den ren indvendig her nu. Sådan. Så skal vi se, så lige lidt her. Sådan der.
så er det faktisk så nemt. Så tager man lige den her split herover, eller den her dæmperen her, lige klikker ind på igen. Så hurtigt er det gjort. Tak, Christian. Det var så lidt. Så har vi fået lavet fuld service på Yarisen her, og vi har fået skiftet olie, tændrør, luftfilter og kabinefilter. Henriette, nu vil jeg lige spørge dig om nogle ting her. Nu har vi fået lavet service på bilen her. Hvordan synes du, at bilen kører nu efter vi har fået lavet service? Altså, den glider meget bedre, og så vil jeg nok sige, at det overrasker mig, hvor nemt det faktisk er at skifte, i forhold til, at jeg jo egentlig har kørt med bilens liv som indsats. Ja. Ja. Så jeg kan klart mærke en forskel.